to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en kameramand. En kameramand, der bor her i Randers, men har ellers været vidt omkring i den store verden. Hans navn er Sten Sture, og velkommen til, Sten. Jo, tak. Og det er jo rigtigt, du bor her i Randers i dag, men du er om noget en mand, der har været vidt omkring, og det skal vi selvfølgelig tale lidt om her i programmet. Okay. Ja, det vil du gerne, ikke? Jo. Men Sten, hvad har bragt dig tilbage til Randers igen her? Er det for at tage lidt mere med ro efter en hektisk liv med fuld fart ud over stepperne? Det var en skilsmisse, og den var lang, den har været hård, og ja. Jeg sad og regnede med, at du sagde noget om, at du elskede byen, og du ligesom gerne ville være i den her by, der var så fuld af sjæl og liv. Men det sagde du ikke. Jamen, jeg har masser af oplevelser fra Randers. Randers glemmer man aldrig. Heller ikke de mennesker, man har mødt her og hygget sig med, men der er mange af dem, som desværre ikke er her længere. Ja, fordi du har arbejdet en hel del sammen med Kalle fra CB og Ole B Booking. Ja, det må man sige. Ja, og det eventyr skal vi selvfølgelig også høre lidt om her, men du har også lavet Formel 1. Ja. Det er jo en af de ting, du har lavet engelsk fodbold på højt plan, ja. Må man sige, og det skal vi også snakke lidt om. Så det er en god grund til at blive hængende her. Men først kunne jeg godt tænke mig, at vi sådan set bare går hele vejen tilbage og lige finde ud af, hvem pokker Sten er. Og Sten, hvor kom du til verden hen? Malmø. Ja? Varsegarden. 28. november 1960. Ja. I Sverige, selvfølgelig. Det er navnet, Sten Sture. Ja, og da jeg prøvede at google lidt, der var jeg lidt tvivl om du er den ældre eller den yngre Sten Sture. Fordi det er jo et herreskronet navn, svensk navn. Det er jo en ridder, der faktisk hed Sten Sture. Det var en rigsforstander. Og rigsforstander oven i Køber også. Hvem var det, den ældre eller den yngre? Det var den yngre. Ja. Og så var han op og skændes med Christian, kongen af Danmark, den fjerde lande. Og min sidekammerat i skolen i Strib nede på Fyn, han hed Christian, så i historietimerne, der fik den hele armen med os to, Sten Sture og så Christian. Så det har forfulgt mig lige siden. Ja, men dengang var du nok ikke helt klar over, da det kom til verden i hvert fald, at det var så helt kronet et navn. Men det er sjovt nok, at en som var meget opmærksom på det, det var prins Joachim. Han mødte mig, eller jeg mødte ham, må man nok hellere sige. Han var nede på besøg af Jan Magnussen i Tyskland til Formel 1 Hockenheim eller Nürburgring. Og der havde jeg jo navn på min Formel 1-uniform. Og der kom han jo ind til mig, og Jan Magnussen hørte det. Vi har da haft nogle familieproblemer tidligere, har vi ikke? Han var sød. Han var godt ind i historien i hvert fald. Det må man sige. Han vidste alt om hele historien omkring det stockholmske blodbad og hele bibeltøjet. Ja, fantastisk. Og det var du altså ikke involveret i, kan vi godt lige slå fast. Nej, det var jeg ikke. Men hvorfor kommer du til verden i Malmø? Min far, han var en kassator, har jeg fundet ud af, for Atlas Copco. Var forældrene svenske, eller? Nej, de begge to er danske. Jeg kan ikke rigtig finde ud af mine bedste forældre. Min far er født i København. Min mor er født nede på Fyn, nede på Sydfyn. 10 søskende, tror jeg det var. De boede langt ude på landet, ude ved mosen. Så de er nok ikke så meget givet sig til i fritiden, så de fik mange børn. Det gjorde man jo dengang. Det var en anden tid? Det var en anden tid, ja. Ja. Og hvor længe opholdt du dig i Malmø? Kan du huske noget fra din barndom? 6 måneder. 6 måneder, der kan du ikke huske noget? Ikke en klar. Så hvor rykkede familien hen? Så flyttede vi til Ebberup. Ja. Nede på Fyn. Og derefter flyttede vi til Middelfart. Og min far, han blev regnskabschef eller kontorchef for Centerfield. Altså Nordisk Fjer. Så alle de der skandaler, der var med hele Nordisk Fjer, det var min far, der sad og lavede regnskaberne, sjovt. Jamen det kom vel først senere, der var han vel gået af, eller hvad? Da han forlod det, det var jo alt det, der ramte dem med Schweiz og England og så elektronisk databehandling. Okay. Det var sådan, at de svindlede jo.
Ja, det var om på guderne, ikke altså? Ja. Og regnskaberne. Ja, var det ikke Johannes eller andet, han hedder? Johannes, jo, men så var der en sekretær. Og hendes sekretæren, hun har passet mig og min lille søster og min store søster. Og hende har vi set mange gange. Og så direktøren dernede, han hed Duvier. Men altså, chefen for det hele andet tog livet af sig selv i badegården. Det var da skandalen blev opdaget? Ja. Men der har han jo holdt den kørende i lang tid. Det må man sige. Altid. Ja. Sådan er det, når man svindler. Ja, og dem har der været en del sager med sidenhen af andre, der har svindlet på samme måde. Men det skal vi ikke snakke om i dag. Nej. Men hvordan var din opvækst, altså din barndom? Det var vel ligesom alle mulige andre. Det var ikke ligesom i dag, du ved, med iPhones og ditten og datten. Altså, vi var konstant ude at lege i Jægerup og i Strib. Det var bare en rigtig, rigtig fed opvækst. Skolen var vi ikke så pjattet med, eller jeg var ikke så pjattet med, så var jeg på efterskole i 8. klasse og sådan noget. Og det var en god ting at komme væk fra hjemmet. Finde nye venner og nye oplevelser og dyrke noget sport. Jeg var ikke god nok til at blive fodboldspiller, så sådan er der så meget. Ja. Hvad dyrker du så af sport? Volleyball. Var du god til det? Det var jeg rigtig god til. Og så kvæg min størrelse, så var jeg jo hæver. Jeg kunne ikke nå op til toppen. Det var ikke dig, der skulle afslutte. Nej, så skulle jeg nok have brugt en trampolin eller ja. Eller en, der lige har givet mig en hånd med, altså. Ikke? Ja. Men det gik jeg meget op i. Ja. Og dengang, som du siger, altså der var det jo, altså i dag med børn i dag har jo ofte angst og psykiske problemer på grund af de der iPads og telefoner, og de sidder og skriver til hinanden, og hvis ikke de får en smiley efter hver sætning, så tror de, at det er, fordi folk ikke kan lide dem, eller deres kammerater ikke kan lide dem. Sådan var det jo ikke, da du voksede op. Der var det jo sådan, at der var kontant afregning, hvis der var nogen, man var enig i, så ja, eller man tog diskussionen over for hinanden, og så var det afsluttet, når man gik derfra. Ja, sådan var det jo altså. Men altså med skolekammerater og sådan noget fra de helt unge år, der husker jeg sådan set først, når jeg tænker tilbage, altså Stribskolen, Ebberup skole, det var, der er nok ikke engang gået et år i første klasse. Det første, jeg husker fra Assendorp skole, det var, at vi alle sammen skulle til skolesanlæg. Og der tror jeg, at jeg fik at vide i Assens, ved skoletandlægen, der jeg havde 28 huller. Eller sådan noget lignende, så tog min mor til en anden tandlæge, der havde 4. Og det handlede bare om at skifte tandlæge, hvis du var der. Det var altså ikke tænderne, der var noget galt med. Simpelthen. Det var det. Ja. Men hvornår begynder du så, fordi du ender ud at blive kameramand, hvornår begynder du at fatte interesse for det med at fotografere? Som jeg går ud frem og være indledningen til det med kameraet? Nej, det var det faktisk ikke. Nå? Det er egentlig en ret sjov historie, fordi omkring 17-18 års alderen, hver årstal er vi her? Det kan du nemt regne ud. Jeg er født i 60, jo. Ja. Så det er 77-78. Ja. Der bor vi i Mariager, og så får jeg jo job på Hope Computer Corporation i Hadsund. Og der laver vi jo fremkaldermaskiner til avis. Sætning og typografi og alt det der møder. Så den der ekscentriske direktør Ture Barsø Kranfeldt. Og han gik meget op i alt, hvad der var nyt. Det var derfor, det hed Hope Computer Corporation. De har aldrig nogensinde bygget en computer, mig bekendt. Men han havde en videomaskine, en Mitsubishi 310'er. Sådan en havde jeg køb sammen med min dengang kæreste Pia Hansen. Og vi havde en 310S'er, tror jeg det var. Og Pia, hun var begyndt at arbejde på et advokatkontor, Hornemann, nede i Randers. Og der siger hun, på den månedlige auktion, siger hun, der ligger et eller andet kamera op. Jeg tror, det passer til det der stik på vores VHS-afspiller. Og så tog vi det med hjem og satte det til at lave lidt hjemmevideo. Og det gik jo meget godt.
Og så tog jeg det med op til Barsøen, op i Hadsund. Og så siger han, skal vi ikke lave nogle instruktionsfilm på de maskiner, som vi sælger til nær og fjern. Han solgte jo til hele verden. Senere så lavede han jo elbilen. Det er en helt anden historie. Men den dækkede vi også lave video med. Men det var sådan, det startede med video. Så havde jeg åbenbart bare talent for at holde kamera og forstå teknikken bag med at redigere. Og så også sproget. Selvfølgelig, jeg taler noget flydende engelsk og tysk og alt muligt andet. Men altså, helt tilbage hertil, altså, der er det learn by doing. Altså, du finder ud af, hvordan komponerer jeg billedet, og hvordan får jeg stillet lys og skygge rigtigt. Autodidakt, alt sammen. Ja. Alt sammen. Ja. Og så begynder du at lave mere og mere her i mig, ja? Nej, altså, vi boede jo i Randers, nede på Sten Blikkersgade. Men så mødte jeg en gut, der hed Lars. Han var typograf ude på det gamle Avery. Og der var vi så flyttet ud til Kristrup og var blevet naboer. Så lavede vi dengang en videoklub sammen med en anden gut, som var super dygtig og meget teknisk anlagt. Som hed Kenneth, jeg husker ikke hans efternavn. Men så lavede vi en videoklub, hvor vi mødtes sådan to gange om ugen. Og så lige pludselig tog det fart, altså med Barsø. Og så investerede vi i redigeringsanlæg, altså dengang professionelt U-matic, som du laver grin med en gang imellem. Men det var jo... Det var virkelig skarpt faktisk. Det var skarpt dengang. Det var altså, det altså. Ikke? Jeg har selv brugt U-matic i gamle dage. Okay. Men Sten, det er alt sammen jo nyt. Det er vel også, man er vel nærmest pionerer på det her område, fordi man kan sige, dem der ellers lavede professionelle kameraer, der var vel kun DR i Danmark næsten, der havde deres kamerafolk til at lave det, og så var det selvfølgelig over i noget helt andet, nemlig filmfolkene, der så lavede et andet. Så du var på en eller anden måde pionerer inden for det område? Altså fuldstændig, altså da vi lavede det, den første kunde vi fik i nogensinde ud over Hope Computer, den første kunde det var Hansen Møbler. Og der lejede vi en gammel storskærm, fordi han havde jo et kæmpe møbelhus ude ved Aarhusvej. Og så bad han os om, at eller jeg var derude, og så mere eller mindre filme alle hans tilbud, ugetilbud, alt muligt andet. Og dem lagde vi så ind på en altså VHS-bånd, som når båndet var færdig efter en time, så rullede det tilbage og startede igen. Stod der og kørte hele natten, og så havde vi en storskærm stående nede i Storegade i den gamle biograf. De havde et udstillingsvindue der. Hvad hed den? Teaterbio. Flot receptionist for øvrigt i det her teaterbio. Ja. Men det er en anden historie. Men der stod den også og kørte, og så var der andre lokale, som kom til og havde opdaget. Der var Randers Salater og Løg. Da Cabo, de lavede jo ketchup, remoulade og salater. Det er navnet. Og så begyndte vi at annoncere dernede på de skærmer. Det gik faktisk fint. Og det har været helt nyskabende jo. Fuldstændig nyskabende. Og så efterfølgende, så begyndte vi jo så at lave for Dukadan, S.C. Sørensen, Secura. Ja, altså masser af virksomheder, selv Randers Kommune. Ja. Skulle vi lave en film om Randers Kommune? Ja. Så du er altså lige pludselig gået ind og blev full-time cameraman? Full-time cameraman, og så Lars og mig, vi startede så Stela Video, altså Sten og Lars Stela Video. Det var sådan det var originalt? Det var totalt originalt, altså virkelig, virkelig. Vi skulle have taget patent på den. Ja, det skulle vi. Ja. Det var snuppet en eller anden stjerneforsker, tror jeg. og hvad, så begynder I at lave flere forskellige opgaver, og du ender jo også ud i at begynde at filme musik og den slags. Hvornår kommer det ind i billedet? Det kommer ind i billedet, vi mødte Manfred Seringer. Han, og så var vi nede på CBOLB's. Og hvem er Manfred Seringer? Han var, ligesom du er, han var booker og musikmanager, tysker, det er navnet. Og han havde så et
engelsk orkester, der hedder Flyers, hvor at fra hvert orkester, så blev de til en duo, Flyers, og så kom de jo i Eldorado og alt muligt andet med et hit, der hedder Nanani. Og der havde vi også storskærmen nede på, på Jylland, hvor det firma, du ejer nu, CWB Booking, som dengang var og kaldes Ole B's, der havde vi fået lov til allernådigst at stille en storskærm op. Sådan en, også en Mitsubishi kassemøbel med kæmpe skærm på. Og der kunne folk så se dels artisterne, der var på scenen med et kamera, det kunne de også se ud på storskærmen. Og så kunne man sende nogle flere bajer ude i entréen, eller foyeren, eller hvad det hed dengang. Og det var også der, hvor Kalle han ligesom fik øjnene op for, at det er det nok en god idé, og så havde vi jo et hav af orkester. Men det er her, du lærer Kalle at kende, som kun at blive en god ven. Ja. Ja, det var det. Så det starter sådan forsigtigt op med en stor skærm. Ja. Og hvordan bevæger du dig videre? Altså, det er jo fint nok at optage alle de her ting, jeg sagde, men eftersom jeg ved, at du både har optaget video med Jotlipi og alle mulige andre, du har lavet Formel 1, og du har lavet fodbold, hvordan udvikler tingene sig? Altså, på et tidspunkt, da Flyers der, de var blevet rigtig kendte. Vi havde jo unge tøser, der kom og bankede på døren ude i studiet i Kristrup, fordi de ville ind og hilse på Mike og Boo. Men en anden eftermiddag, så kom Jack Fritjof, som var radio-DJ i Aarhus. Han kom op og skulle lave et program om dem. Og så ser han mig sidde inde bagved i det der lokale, hvor jeg sidder og redigerer og videokamera og sådan noget. Så siger han, Sten, kan du finde ud af at lave sådan en tv-station? Jeg siger, ja, det kan jeg godt. Hvad koster det? Jeg siger, det ved jeg ikke, sådan et slag på tasken, så skal vi bruge sådan og sådan og sådan. Jeg siger, fint, kigger du ned til Aarhus i morgen? Det var så mandag. Ja, var det op søndag. Og så tog jeg ned til Aarhus, og de havde jo sendetilladelse. Og så siger han, kan vi lave det her? Jeg siger, ja, det kan vi. Og så lavede vi ATV Aarhus, lokal TV, som var, og nu insisterer jeg på det her, den første tv-station med en sendetilladelse uden for DR, og de første til at sende tv uden for DR. Det var Jack Fritjof og mig, som gjorde det. Så det var sådan, at det startede. Vi brød monopolet, med andre ord. Vi brød monopolet, og så altså, TV-avisen var på besøg, og det var de eneste. TV2 var ikke startet endnu. Nej, fordi det kommer først senere, ja. Fordi Kanal 2 følger jo lige efter, i så fald I kom før dem i København. Ja, og med, jeg var det Vestegns TV, hvis du går ind i... Vestegns TV også, ja. Ja, hvis du går ind i med den danske udgave af Guinness på kortbogen, ikke? Altså, Jarl og Ole, de lavede jo deres Øberbøv. Den er baseret på Jack Fritjof og mig. Altså, hvor de laver lokal TV. Nå. På den, fordi... Hvem var hvem så? Jeg var nok Jarl, og så Jack Fritjof, det er Ole. Og han vil sige det samme, eller hvad? ja, men nu, han er desværre død nu, altså. Men, nej, jeg mener, Jack, han lever stadigvæk. Ja, Jack. Ja, selvfølgelig, ja. Det vil han. Jeg tror faktisk, han bliver sur over det. Nå. Fordi det var ligesom at skrive en sang, eller et eller andet copyrights, ja. Eller sådan noget. Fordi det, de gjorde forkert, Jarl og Ole, det var, at de havde... Jack, han blev altså Danmarks kendt. For hvis vi havde en anden teknisk fejl, eller sådan noget, så på skærmen, så stod der ikke teknisk uheld. Så kom han bare op med et skilt, hvor der stod HOSA. Ikke? Det var hans opfindelse. Okay. Og hvis man går ind på internet nu til dags, og bare googler ATV Aarhus første udsendelse. Ligger den der? Den ligger der, også med mig og Jack. Nå. Som sidder, og vi laver en fejl med, at kamera ikke virker, og jeg ikke har taget hætten af kamera og alt muligt. Det er aldrig den slags fejlsting. Aldrig nogensinde. Ja, det er Aarhus Lokal TV her for første gang. Det hedder ATV Aarhus Lokal. Du, altså ved du hvad, jamen, vi er på nu, ikke? AT, vi er på, for jeg kan se ind i den der hul der. Hvad mener du med, at vi ikke er på?
hætten af kameraet. Nå, jamen så må vi jo lige tage hætten af kameraet. Det var jo ikke så godt, det der. Altså, ja, nå, goddag. Hej. Hej med jer. Er den på nu? Den er på nu. Jamen, så må vi hellere starte. Det gør mig helt nervøs, det der. Hvorfor har du glemt at tage hætten af kameraet? Det skal du ikke tage med. Nå. Ja. Det er godt nok. Men vi er på. Det bliver nødt til at iscenesætte. Nå ja, selvfølgelig. Ja. Sådan var det jo også. Ja. Ja, fantastisk. Så du går i gang med at lave lokal-tv, og så tager det videre fart derfra? Ja, så bredt det så mere og mere, fordi Kalle, C.B. Ole B., han kendte jo Gud og hver mand, og han var jo skarp, når det kom til at finde talenter, og specielt til Melodi Grand Prix. Der var han jo rigtig god. Han ramte jo rigtig næsten hver eneste gang. Altså. Ja. Og ja, det ved jeg bedre end jeg, men så lavede han jo solo-aftaler med dem, og de skulle rundt, altså, Snapshot og Kirsten og Søren og alt det her. Ja, selv McKinley's prøvede med, det var en bummert uden lige, men McKinley's, de prøvede også at komme på, her var det Robin Hood, mindre ja, til slut. Ja. Men hvor kommer du ind i billedet der? Jamen, altså, der begyndte Kalle jo mere og mere at forstå brugen af det medie, altså tv-medie og lokal-tv. Fordi vores firma, Stena Video, vi begyndte jo så at lave udsendelser for sådan en sammenslutning af lokal-tv-stationer. I hele Danmark, og det var der faktisk mange, der gjorde, og der var jo Saxfilm nede i Aarhus. De blev jo verdenskendte i Danmark for at lave The Julekalender med De Nattergale. Og så var der jo Linje 3 for eksempel. De brugte også video meget, altså hele formålet, det var at komme altså på DR. Eller det var at blive promoveret. Ja, at blive promoveret. Ja. Ikke? Så lave nogle af de her optagelser? Ja, vi begyndte at lave nogle af de optagelser, og så håbede vi bare på, at vi kom på DR, eller i ved en Hans Otto Bisgaard, og sådan nogle ting. Og så spredte det sig jo. Problemet vi havde, det var, at vi skulle hele tiden oppe altså kvaliteten. Og jeg taler ikke kvaliteten af vores arbejde, men altså båndkvaliteten, billedkvaliteten. Fordi det gik jo hurtigt. Så det var store investeringer hele tiden? Det var store investeringer, og det meste af det var lejet ind, fordi allerede dengang, der gik det jo hurtigt. Og der gjorde jeg, tænkte jeg, altid været meget i England. Så det fik jeg fat i en maskine, som navnet siger det hele, altså Merlin. Og Merlin, det var sådan en halvvejs analog digital maskine, hvor når du har flere kameraer på, alt muligt andet, så normalt der skulle du have rigtig mange penge for at kunne skifte mellem kamera 1, 2, 3, 4 og 5. Der skulle man have teknik, og det kostede en formue. Men den der Merlin vi havde, du kunne bare smække kameraet ind, eller båndmaskinen og alt muligt andet. Så kunne du bare skifte mellem dem, og alt var i orden. Men så kunne den kunne også lave altså spinde billeder, ja, og lave Eldorado fjernsyn, som jeg kaldte det dengang, og med rulletekster. I stedet for, at de kom sådan dik ned i bunden af skærmen, så lige så kunne de jo komme ind, og så kunne de få farver, og der kunne komme flammer og alt det. Alt det, vi tager som selvfølgelig i dag, det var alt, en selvfølgelig dengang. Altså i dag med en iPhone, der kan du. Ja, det er det. Men hvis du sådan kigger tilbage på dine største oplevelser, da du lavede det her lokal-tv, hvis vi lige tager det ind, og det arbejde, så kommer til at lave for Kalle. Hvad står klarest i din erindring i dag, som var en helt enestående oplevelse? Den røg jo i Ekstrabladet, og i BT, og alt muligt andet. Og hvad var det for en? Det var Mercantia-rederierne. Men det var et reklamebureau nede i Aarhus, som han var dygtig, han var rigtig dygtig. Han kom til os, fordi vi havde lavet et eller andet for, jeg tror det var to bryggerierne, vi havde lavet et eller andet. Det han opdagede, så kom han med et firmaportræt af Mercantia-rederierne, Per Henriksen. Og dengang, da Per Henriksen
han levede egentlig ikke af at sejle med skibene og alt muligt andet, ligesom Mærsk tjente penge på. Per Henriksen, han levede af at hugge penge fra investorer og selv anparter. Og så siger Søren Sanding Pedersen ned fra reklamebogen, han siger, Sten, kan du få redigeret det her program, sådan at det er lovligt, at det kommer på lokal-tv i hele Danmark. Og så tog jeg fat i en journalist fra Billedbladet live nede fra Billedbladets afdeling i Aarhus. Og siger til ham, hvad kan vi gøre ved det her? Siger han, ja, vi skal lave en intro, og så skal vi bytte om på de der billeder, og så må vi ikke sige sådan der, fordi så er det jo reklame. Og vi kunne ikke reklamere dengang. Og så mest vigtigt, det er, at så tager vi Per Henriksen, som ejer Mercandia, i studiet, og så får en anden til at stille ham de rigtige spørgsmål omkring det der med anparter, og hvordan sådan noget fungerer, om det er skattesnyd, eller om det er svind, eller sådan noget. Så længe vi har os inde på det, så er det jo. Der røg vi i Ekstrabladet. Og hvorfor kom I Ekstrabladet? Fordi det var reklame. Det var reklame for P. Henriksen og hans anparter? Det var reklame for P. Henriksen og hans anparter, og dem solgte han rigtig mange ind. Og vi tjente, vi tjente jo en formue på det, fordi alle de lokale tv-stationer, som viste det, de ville også have et honorar for at vise det. Det ville de lige pludselig ikke længere, da det var kommet i Ekstrabladet og BT. Og der reklamebureauet, Mercur Marketing hed nede i Aarhus, de sagde bare, at I beholder bare pengene. Og så fik jeg en fantastisk julegave af Per Henriksen. Og fattede først bagefter, hvad vi rent faktisk havde været med til, men der ville de jo, altså selv inde på borgen, der ville de jo til at tage sendtilladelse fra samtlige af os, fordi man ikke måtte reklamere jo. Ja. Dengang. Og hvorfor står det som en helt speciel oplevelse? Fordi det var der, hvor jeg fandt ud af den magt, at du rent faktisk har, når at du kan komme ud til folk, altså du kan præge, du kan lave historier. Det er jo det, der foregår lige nu, altså hvis du kigger på situationen i Rusland og Ukraine, ikke? Altså, det er jo det eneste, de bruger. Det er jo det, som jeg har lavet hele mit liv. Det er de samme billeder, de redigerer dem bare anderledes og fortæller en anden historie. Det er enormt powerful at forstå det medie og forstå, at det du viderebringer, at folk som sidder og kigger på en iPhone eller på et tv i gamle dage, der sad de jo hjemme og så fjernsyn, før de gik i byen. Altså folk gik ikke i byen før, at kanal 22 eller elevatoren var færdig. Så gik man i byen, ikke altså. Så det var en stor del af ens liv, både TV2, DR, og altså nu er det jo over det hele, ja. Hele tiden. Hvis sådan de rykker lidt fremad, ja. Du laver også videoer for Kalle og CPLB Booking, og det vil alt lige fra en musikvideo, et optagelse af musik, til en decideret dokumentar? Ja, altså vi lavede portrætudsendelser og altså firmaprofiler. Det lavede vi meget af. Men på det tidspunkt, hvor TV2 de sådan kommer rigtig i gang, der er vi egentlig ikke så aktive mere med alle de ting, fordi der dukker videofirmaer op overalt i landet. Og reklamebureauer, de kan lige pludselig lave videoproduktion og det hele. Og der bliver jeg ringet op af Nordisk Film, og de siger, at vi har kigget på jeres firma, alt muligt andet, og han ringer fra en mobiltelefon. Det havde været stort. Det var altså rigtig stort. Og når vi taler om mobiltelefonen dengang, så var der sådan en, der fyldte bordet i nærmest. Jamen det var altså en kasse uden lige, og så var den fastmonteret i hans Saab 900, som jeg tilfældigvis også selv havde. Ja. En til flere af. Men han sagde, jamen jeg er på vej fra Frederikshavn. Må jeg kigge ind forbi? Og du skal lige have en til stede, som også har forstand på at læse kontrakter og alt muligt andet, fordi jeg vil gerne have et alvorligt møde. Og så er det fint, så ringede til min far, han sad over på Randers og Viborg Mejeriselskab på Mejervej, og jeg sad på Rådmandsboulevarden, så kom min far over og siger, du skal have sådan og sådan og sådan og sådan. Så kom ham der, Jens Mikkelsen fra Nordisk Film,
og kiggede på, at vi havde alt redigeringsudstyr, det stod op på Rødmølsboulevarden. Og siger han, jamen alt det der udstyr, det bliver hentet i morgen, hvis du går med til den her. Du bliver ansat som sælger for os på en tidsbegrænset aftale, som løb, jeg tror det var 2 år. Og så får du så meget for bilen, så skal du lige aflevere bilen ud til et firma i morgen eller tirsdag, vi laver en aftale. Fordi du skal også have en mobiltelefon, jeg tænkte, wow. det var egentlig den, der egentlig fik dig til at sige. Ja, det var simpelthen dem og hjemme, ikke også? Sagde, og så får du så meget i løn, og hvis du gør sådan og sådan og sådan, så får du en del i det. Og så bum, og så fik jeg isbjørn. Du skrev under. Jeg fik isbjørn og gulvtæpper. Og så en isbjørn på bagsmækken af saben. Og det var stort. Så var du blevet ansat i Nordisk Film? Ja. Og hvad skete der så? Jamen Nordisk Film var så delt op i, den afdeling jeg var ved, det var Nordisk Film Studie 24 i Svendborg. Så er det Nordisk Film Commercial i København, hvor jeg også var over indtil flere gange. Og de kiggede meget ud i den store verden, Nordisk Film, på hvad de gerne ville. Og det vidste de, at jeg havde en hel masse kontakter i England. Blandt andet Central Television og WTN og ITN. Dem havde vi lavet nogle små ting til en gang imellem. Men du lavede nogle forskellige ting, men du blev ansat som sælger, siger du. Det var ikke kameramand. Hvordan nej, nej, altså, nej, dengang, der var altså i Danmark, der var det jo kun folk, der var i Smedenes Fagforening, Dansk Metal, ved DR, som kunne tillade sig at kalde sig kameramand. Okay. Men jeg kunne ikke engang kende mig kameraassistent. Det var beskyttet titler. Det var simpelthen, og så skulle du være medlem og vise bogen, du ved, fra Dansk Metal og sådan noget. Ja. Selv. Men du filmede stadigvæk? Altså, jeg filmede stadigvæk. Men ikke så meget ikke så meget i Nordisk Filmregi. Nordisk Film, der var jeg også. Jeg mødte Erik Balling. Og som jo var direktør for Nordisk Film. Ja, ja. Og instruktør, selvfølgelig. Og instruktør, han lavede midt om natten og sådan nogle ting. Matador og Olsen. Matador og Olsen, band, you name it, han har lavet det ind. Og så en, der begyndte at bruge mig, det er jo sådan set ham, der er far til Borgen og til Forbrydelsen og til alt muligt andet stort, der lavede det her. Det er jo Ingolf Gabold. Ja. Og han var dygtig. Han kunne alt det der. Og han havde den der teori, han sagde, hvis du tager det der kamera, og du peger det på et eller andet, så skal du også kunne fortælle mig, hvorfor du peger det på det der, og hvorfor det ser sådan ud, og hvorfor. Han var sådan helt old school. Men altså historien for ham, hver eneste billede, hver eneste frame, det skulle give mening. Og jamen han var dygtig, han var fremadsynet, han kunne alle de der ting. Så ham lærte du lidt ekstra fra? Ja, og alene det, når nogen kom med en historie til ham, så skulle du tænke på, at altså, nu taler vi om Borgen og Forbrydelsen, og hvad de ellers hedder før det. Det var ham, som altså, satte underskriften, jeg går ud og bruger alle de her penge. Fordi inden han satte underskriften, der vidste han, at det her, det er noget, hvor folk de sidder hjemme foran tv og venter at kunne hjælpe med en hel uge, før den næste episode kommer næste søndag. Ikke? Det er jo ikke ligesom i dag, hvor det egentlig bare bliver fyret af. Altså. Hans kvalitet af fjernsyn er ligesom, og de folk, han får til at producere de udsendelser, det har jo samme niveau, som jeg havde set ved Central Television i England, som jo har lavet Inspector Morse altid. Prime Suspect, altså med Helen Mirren. Hvad hedder den på dansk? Mistænkt, tror jeg, den hedder på dansk. Altså, den kvalitet. Ja, så det lærer du en hel del af, og hvor bringer det dig hen? Selv da Fone sendte mig jo til England. Men i England, der begyndte jeg jo så mere at komme ind på
dels fordi jeg kunne, altså sprogen, jeg går også tysk og dansk, og der blev jeg så involveret med et produktionsselskab, netop Central Television i England. Og så begyndte jeg mere og mere at også lave kameraarbejde. Så her forlader du Østjylland, og så flytter det over, eller er det sådan, penge frem og tilbage? Nej, jeg tog til, selv med Dafolo og alt muligt andet, jeg lavede jo stadigvæk kameraarbejde, men så havde jeg jo fået fat i det helt nye, og det var Betacam. Det var jo det ypperste okay. Inden for TV. Selv DR havde ikke Betacam dengang. Var kvaliteten virkelig på Betacam, altså når man optog og til noget skulle bruge som udsendelse, var den god nok? Ja, Betacam. Ja. Det var bedre end et tom, som DR havde. Ja. Så Betacam, og så blev det Betacam SP. Ja. Og sådan et kameraanlæg havde jeg adgang til, sammen med Jyllandspostens gamle TV33, de havde også produktionsselskab i Jyllandsposten dengang, som de så ikke kunne tjene penge på eller noget som helst, så var det en eller anden gut, der overtog udstyret. Det legede jeg mig ind på en gang imellem, og så brugte jeg det udstyr. Og så lige pludselig så stod jeg i Honolulu sammen med tramrenseren Jotle Biver. Ja, det var der, du mødte skuespilleren over alle skuespillere dengang. Anginson, det må man sige. Ja, det var en stor oplevelse. Richard Chamberlain, ja, det var sgu en stor oplevelse. Det var Jotland vel også? Ja, Jotland var også før det. Der havde vi jo mødt Johnny Cash. Men hvad bragte det over? Var det den her dokumentarudsendelse, som jeg var lidt inde på tidligere? Jamen, det som var, I gik ud at lave, som det var, som det var opmærksom det var, omkring hans Hawaii-album? Det var et portræt, altså Jotlebjerg dengang. Jeg har kun lavet et portrætprogram med ham. Og det er det med Hawaii? Det er Hawaii-programmet. Hvor Jørgen De Mylius var vært. Ja, Jørgen Mylius, han var, hvad kan man sige, tilrettelægger og interviewer. Det var et bestillingsarbejde til DR, og så var det så Mogens Villersen, som betalte. Betalte gildet og NATO-musik, fordi det var i hans interesse. Og alene det, at det kom på DR. Ja. Så det, kunne jeg sige, at du fik kassettebånd. Det er nok den største dag i mit liv. At se mit eget navn på rulleteksten på DR, fredag aften, Jotlebjerg på Hawaii, og så Sten Sture, kameramand. Og det blev sendt over for elevatoren, og jeg mener, dengang der var det 1,2 millioner, der kiggede på Jotlebjerg. Så der var en hel masse skabstarmrenser. Der var en anden tid dengang, Sten. Og det er så de store gennembrud, kan man sige. Eller helt store oplevelse, du får her. Og hvis vi sådan springer lidt, fordi vi har begrænset tid til at snakke, så får du gang i karrieren med lige pludselig at lave noget andet, der også har din interesse. Udover at du selvfølgelig er det her med Jotlebjerg. Du ender jo ud i at både lave fodbold og Formel 1. Hvad kommer først? Det, der kom først i England, det var jo, at blandt andet DR. Ikke så meget TV2, det var mere DR og TV3. TV3, det lavede jeg heller ikke rigtig kameraarbejde. Der var jeg ude at lave som regissør alle Mogens Palles boksestævner. Hvad laver regissør? Det er ham, der drøner rundt og sørger for, at alle tingene er der på det rigtige tidspunkt. Og at den rigtige bokser, han kommer op i ringen, når han skal boks mod en modstander. Så det er skidt, hvis du henter den forkert. Ja, det er jo lige meget skidt, altså. Og få lille Jesper D. op, du ved, så kommer der et eller andet lokum, der egentlig skulle møde Brian. Ja. Ikke, altså. Det er uheldigt. Ja, det er uheldigt. Hvis det sker. Ja. Men det skete så heldigvis ikke. Men det laver vi rigtig meget af, og jeg lavede ufaldig mange af de der bokseshows for TV3 Sport. Men produktionsselskabet, som producerede, altså med OB-vognen og TV-vognen, de var ikke danske. Det var Mobile Image. Og de kom alle sammen fra England. Og der var jeg jo, det var direktøren for selskabet, som altid kom her, en hed Colin Gallo, han kom herover. Så siger han til mig lige pludselig, prøv at høre, det her det fungerer så godt, jeg har et hus i lidt uden for London, og jeg har et job til dig, kunne du tænke dig det? Så siger jeg, de ved ikke hvad er jobbet, HBO. De har købt rettigheden til USA til Wimbledon,
Og kunne du tænke dig at være altså rigtig production manager på det? Altså simpelthen sidde med en amerikansk produktionschef fra HBO. Det var stort. Og jeg sagde, okay, det er fint. Og så kørte jeg med en af OB-vognene tilbage til England. Og de ting, du laver her for dem, altså hvor længe står det på? Og jamen altså Wimbledon, de står kun på med, du ved, det er jo kun 6 uger. Så det er bare en 6 ugers hyring, og så er, så er du fri igen bagefter? Og så er jeg fri igen. Okay. Men så begynder jeg med de kontakter, jeg også, det der OB-firma. Da Colin, han siger til mig, du elsker det der kamera, jeg ved, du kan det der. Kan du ikke begynde at lave noget af det? Og så ringede DR til mig, DR-sporten, Peter Nørlund. Han er jo i dag stor direktør ved Nint Group, hedder han, altså Viasat, TV3. Og skulle have et eller andet interview med prins Nassim, altså bokseren, han var stor, om jeg kunne få fat i ham. Og det gjorde jeg så, og så lavede vi en udsendelse, eller et interview, et kort interview. Og så mødte jeg en anden gut fra, det var i 96, Anders Kongshauge. Han var produktionskoordinator et eller andet på København Kulturby 96. Og alt hvad han skulle, det var at lave historier, og så få dem leveret til udenlands tv og europæisk tv. Det var vist en del af aftalen. Og han brugte mig som kameramand, og det lavede til rockerkrigene. Jeg mødte Jynke og alle de andre, hvor de skød hinanden i København. Altså du filmede det? Jeg filmede det. Jeg løb rundt med... Men formodentlig ikke mens de skød. Hvad siger du? Forhåbentlig ikke mens de skød. Nej, dog ikke mens de skød, men altså, det lavede de rigtig meget af. Altså det lyder som om, sådan, hvis vi bare sådan lige tager stop her, det lyder som om tingene var lettere i gamle dage, at det flød med. Det var ikke så mange, der kiggede på eksamenspapir og det ene og det andet. Det var mere, hvis du så ud til en rigtig mand, ja, så kunne det give. Unge mennesker i dag skal jo vise eksamenspapir næsten. Ja, altså dengang, der var det simpelthen også det, at... i England på det tidspunkt, og det samme skete jo egentlig i Skandinavien over det hele. I England, der startede Murdoch fra Australien. Han smadrede jo alt, hvad det hed, tv og regler, og både alle rettigheder. Og så startede han jo Sky Television. Og nogle af dem, som jeg arbejder med i Danmark, som kamerafolk og alt muligt andet, de kom jo til at arbejde for Sky. Og så var det lige pludselig mig, som stod imellem alt muligt andet. Jeg kunne nogle sprog og andre ting. Og da Sky, jeg lavede mere og mere og mere for Sky. Også fordi i Danmark, der startede Preben Elkjær. Og han ansatte så Natasha Krone. Og nogle andre gule, som stadigvæk lavede tv den dag i dag. Og hun kom så til England. Og der lavede vi portrætudsendelse med fodboldspilleren Mikkel Bæk. Det lavede vi op i Middlesbrough. Der var han blevet solgt til, og havde det rigtig godt deroppe. Han var ikke en af de første, altså der var mange andre, men han var en god historie. Han var kommet fra Køln, så vidt vi husker. Køln Fussball eller et eller andet, og blev solgt til Middlesbrough. Og det gik også rigtig godt jo. Så du laver de her interviews, hvor den er taget til kroner af interviewer, ja, og du så, filmer det? Ja, jeg er du også der, der redigerer dem? Eller? Nej, jeg filmer det og tilrettelægger alt det, og så Natasha, hun sætter sig ned, og så laver hun et interview med Mikkel. Og så får hun så Betacam-båndene. Mest retur til Danmark. Og så siger hun bye-bye, og drøner hun hjem. Okay. Og så er den næste opgave, for ligesom at få det på plads, så ringer de igen til mig, sportskanalen, og siger, vi har en dansker, det hedder Jan Magnussen, og han er kommet, han har fået sæde i Formel 1 ved Ford. Og ham skal vi have fat i, og så kommer en, der hedder Jens Møller, og han kommer over, og så skal I lave et portræt af Jan Magnussen, inden at sportskanalen har sin første
sendedag. Så det skulle være klart der. Og der møder jeg så Jan Magnussen og alt muligt andet, så har jeg nok også mødt nogle af folkene fra Formel 1. Og de har set, at jeg er kameramand, fordi det er mig, der står med kameraet. Og vi tager ud på en flyveplads, Farnborough, hvor vi skal lave lidt med, ja, altså cutaway-billeder, sådan dækbilleder, med hvad Jan ellers laver, når han ikke laver alt det andet, og så ind på en pop og interview med ham. Men der laver vi billeder der, og så har han garanteret nogle folk med, så har de sagt, måske til Jens Møller, som har produceret udsendelsen, at vi godt have en kopi af den der udsendelse bagefter, fordi nu er han en del af Formel 1. Og det var sådan Formel 1, de gjorde jo. De forfulgte mig jo i et helt år. Det var dem, der ringte til mig. Og så lød det dig overtalt til at blive en del. Og så lød jeg mig overtalt. Ja. Og så blev jeg hentet i en sådan people carrier Mercedes. Og jeg anede ikke, hvem det var. Og så blev jeg kørt ned til Biggin Hill. Og så hentede vi på stykker på vejen op. Og så kørte vi ned til Biggin Hill. Det er den lufthavn, der er med i Da Vinci-koden. Hvor de lander i, du ved, at lave forsvindingsnummeret. Det er Formel 1's lufthavn eller hovedkontor. Okay. Jeg anede ikke en klaphand om, hvad Formel 1 var. Indtil vi kom op på Silverstone. Og jeg har fået uniform på uden navn den der gang. De skulle lige se, om vi duede til noget. Okay. Og så, bum, så lavede jeg Formel 1. Og hvor mange år endte du ud i at være beskæftiget inden for Formel 1? Tre fulde sæsoner. Og en sæson, er det på et år, eller? Det er et år. Et år. Så du kørte tre sæsoner med Formel 1. Og ja. Hvis du kigger tilbage på det, hvad var den største oplevelse, som du havde i de tre år? For det første, så har jeg været på samtlige kontinenter. Floyd privatfly sammen med en ekscentrisk mange milliardær, Bernie Eggleston, underskrevet kontrakter, hvor at, jeg ved ikke engang, om jeg overhovedet må nævne hans navn, men jeg har jo mødt, som jeg sagde, altså jeg selv, prins Joachim. Ja. Så det har været det største oplevelse? Jeg ved ikke, om det er den største oplevelse, men altså det der job der, når du kommer ind i den verden, så tager du ikke på arbejde, du ved, fra 8 til 5. Så tager du på arbejde fra onsdag, så hopper du på en flyve, og så kommer du hjem søndag aften eller mandag eftermiddag. Og så er du bare væk. Nogle gange, når du vågner, når du åbner Formel 1, så går du og kigger i lokum for at se, om vand, de har skyllet ud med uret eller mod uret. Fordi så ved du, om du er på den nordlige eller sydlige halvkugle. Det er sådan en lille trick og en god måde at gøre det på, ikke altså? Ja. Men, så det har været tre fantastiske år, Sten, hvad er det så, der gør, at du stopper? Jamen, det er jo simpelthen den styreform, som du ser den dag i dag. Altså, Bernie Eggleston, han er jo ligesom... Altså en af hans gode venner, det var altså Vladimir Putin. Og de har samme styreform, eller hvad? De har samme styreform. Og sjovt nok, jeg har mødt Putin, ham har jeg mødt i Moskva. Sammen med Roman Abramovich har jeg også mødt. Men det var i forbindelse med det engelske landshold. Ja. På det engelske fodboldstadion. Fik du så en snak med dem? Jeg fik en snak med begge to, og jeg har også mødt Abramovich. Ham har jeg mødt på Stamford Bridge, Chelsea, sammen med den tidligere ejer af Chelsea. Okay. Hvad sagde Putin til dig nu, jeg lige ville have? Han er ikke en populær mand, skal jeg skynde Putin, mig at sige. Putin sagde til mig, kort og godt, og Abramovich sådan grinte, sagde han, skal du ikke ind og se kampen, fordi Rusland spiller mod England? Og det sagde jeg ude i spillertunnelen med min kamerataske, nede på gulvet i FA-kostyme. Så siger han, skal du ikke ind og se kampen? Så siger jeg til ham, nej, jeg er dansker, og Rusland vinder alligevel 2-1, og det gjorde de fandme. Det var det, de grinte bare. Ja. Og det er jo en anden verden. Ja. Altså det hotel, vi boede i Rusland, i Moskva,
sammen med hele det engelske landshold, Beckham og Rio og alle de andre gutter. Jamen, de var hele, de tre øverste etager, ja. Det er bare os. Ja. Ja. Det var helt vildt, og det var derfor, du var der jo, fordi du ender ud af at få job inde hos... Det engelske fodboldforbund. Og hvordan går det til? De ringede. Og det var, ja, når jeg tænker tilbage på det, og siden du sagde, at vi skulle lave det her, så tror jeg simpelthen, at det er nogen af de gutter, der sad på Sky Sports, de kunne alt, og de vidste alt, og de vidste nøjagtigt, hvad de skulle, og hvor de skulle hen, og hvad de skulle have fat i. Fordi på det tidspunkt, der havde jeg haft et produktionsselskab sammen med Mikkel Bæk, fodboldspilleren. Som vi ikke rigtig kunne blive enige om. Jeg ville gerne ud og lave alt det der kameraarbejde og lave det selvstændige ting og sådan noget, hvor Mikkel havde nogle andre idéer, fordi han ville lære forretningen. Og han er jo dygtig agent og alt muligt andet. Og det var hans måde at gøre tingene på, og de kunne ikke forenes med det, jeg gerne ville. Og så fik jeg jo chancen, og så pludselig så sidder jeg nede ved det engelske fodboldforbund, hvor de er kommet. Og det er jo nok noget, at du kan huske tilbage på, hvor at man ikke gik så meget ved at lave tv til tv, men man begyndte på starten på altså sociale medier. Ikke Facebook, det var ikke startet endnu, men at have sin egen hjemmeside. Hvilket år er vi i her? 2004. Okay. Ja. Så i 2004, der kaster du dig ud i det her projekt med det engelske fodboldforbund. Det engelske fodboldforbund. Og hvor mange år ender du ud i at være engageret i det? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så kom jeg til Danmark i 11. Ja. På grund af det hele stoppede dengang med skilsmissen. Det sidste jeg lavede, det var World Cup i Sydafrika. Ja, så du er engageret i det 6-7 år faktisk i det her. Det må også have været en stor oplevelse, ligesom det har været med Formel 1. Jeg har en kanon oplevelse, og det er det bedste job, jeg nogensinde har haft i mit liv. Altså. Noget helt andet er, hvordan var det at arbejde sammen med så store stjerner, som de fodboldspillere, der er på det engelske landshold, jo stort set er alle sammen? Altså, man opdager det først, når man tager ud, altså forlader boblen, fordi når du er i det, så er du inde på det hotel, og så er der jo sikkerhedsfolk over det hele, og jeg sidder inden for dørene med redigeringsudstyr, med kamera, jeg laver min eget studie der, bygget alt op, og så spillerne, jamen det er jo, altså jeg er faktisk mere nervøs over at sidde her og tale med dig, end at sidde på til frokost med Rio Ferdinand, eller Steven Gerrard, eller Ashley Cole, eller Beckham. Hvorfor? Eller, fordi man bliver bare en del af, man bliver en del af dem. Man bliver en del af familien, eller en del af holdet. Ja, ja. Og hvis man er så dum den første dag, man kommer på jobbet der, så drøner ind til, så også med Formel 1, hvis man gør det, så bliver man fyret på stedet. Hvis man kommer hen, og så siger til, ja, nu har han det ikke så godt. En som Michael Schumacher, skal vi lige have taget en selfie eller sådan noget, ikke? Så er du væk, og det gør man bare ikke. Spillerne, de gør det i dag, det er jo en helt anden verden i dag, for alt det der med selfie og sådan noget. Det havde vi jo heller ikke dengang. Nej. Telefonen var ikke god nok til det. Tingene har udviklet sig en del siden dengang. Ja, men altså at være sammen med Beckham, eller Michael Owen, eller Steven Gerrard, eller Mikkel Beck, det er også, han er også kendt jo også. Han er jo faktisk mere kendt i offentligheden i England. Jamen, der er så mange penge i det, som befinder sig på et helt andet niveau, kan man vel også godt tillade sig at sige. Vi begynder nærmest vejs ende. Ja. Fremtidens Sten, skal du ud og svinge med kameraet igen, eller hvad er dine planer? Altså nu er jeg lige overstået sådan 18. januar, der fik jeg lige sådan tre blodpropper i hjernen, som du kan se, jeg har det åbenbart fint nok. Du synes, at være frisk? Ja, men det er jo noget, at man lige skal bearbejde. Men ellers, jo, nu har vi har haft alt det her med corona, har stoppet en frygtelig masse ting. Min gamle far, han døde i 19. De har også stoppet nogle ting, og så
har jeg en datter i Slovakiet, og så en datter i England. Og det bliver nok, altså helt klart, det næste projekt, at det bliver jo en af de to steder, eller et tredje, hvor at man så kan samle op på det, og så komme videre. Og bruge lidt mere tid på børnene. Ja, ja, selvfølgelig. Altså. Ja. Ja. Og hvis du kigger sådan tilbage på dit liv, her taler vi om din karriere, altså, hvad beskriver du som din største personlige succes? Jamen, det er jo det er helt klart alle de år med det engelske fodboldforbund. Det at få lov til, og også kemien med dem, man arbejder sammen med, og være med til at skabe det, og også med Formel 1. Dem er jeg jo stadigvæk i kontakt med. Og så se, at Formel 1, altså, man kan se Formel 1 på Viasat, men det er jo en fuld færdig tv-kanal nu, som kommer fra Formel 1, som hedder F1 TV. Den var jeg også med til at starte op, jo. Men så også det engelske fodboldforbund med, altså de FA TV. Det er jo sådan, det hele er. At være med til det der, for at komme fra Hope Computer i Danmark med, sammen med... Det var mig, ja. Var det ikke der, det startede? Eller hvor var det? Ja, det var Hadsund, altså Hope Computer. Ja, Hope Computer Hadsund. Men at komme derfra og så lave Aarhus Lokal TV, og så den dag i dag på... er på Facebook og andre sociale medier, at man stadigvæk bliver nævnt i forbindelse med det engelske landshold og engelske journalister og andre journalister rundt omkring i verden. De stadigvæk siger, at man kan I huske ham der. Han var ikke så tosset. Det er jeg stadigvæk ikke, altså. Det er helt sikkert ikke tosset. Altså, og der kan man sige, der nævner du egentlig det sidste spørgsmål, jeg har i dagens program, nemlig, ja. Hvad du helst huskes for, når man en dag kigger tilbage? Hvad vil jeg helst huskes for? Min gode humor. Min omsorg. Når jeg tænker tilbage på, altså, jeg er lykkelig for, at man stadigvæk siger, altså, det var et kæmpe chok for mig, da jeg blev ringet op den 22. december 2007, og at fik at vide i telefonen, jeg stod i Slovakiet, at Kalle er død. Altså, din gode ven. Min gode ven. Du er. Det er jeg ikke med. Det tog jeg stadigvæk over. Ja. Hvis du skulle give et godt råd til unge mennesker, der drømmer om at få en karriere som din, ved at filme eller lave noget andet for nogle af de store inden for sportens verden, om det så er det engelske fodboldforbund, eller om det er Formel 1, hvad skulle de gøre? Hvad er dit bedste råd til dem? Altså dem, der har talentet, og det kan man også se på, jeg kigger meget på alt med TikTok og mobiltelefoner, altså nogle af dem, min datter nede i Slovakiet, hun kan lave nogle ting på hendes iPhone, som jeg overhovedet ikke aner, hvordan fanden hun har lavet det, altså, de får det jo ind med modermælken, altså det er jo en helt anden verden. Det der at fortælle historier eller sådan noget, altså det er jo en fraktionsmomenter. Den måde, de kommunikerer med hinanden på det, sådan noget, altså du som forældre eller sådan noget, det går så vanvittigt stærkt, men altså dem, som har talentet, de skal nok poppe op, altså ligesom en korkprop i en sø. Altså dem, der kan det, de kan det, og det er nemmere at blive opdaget i dag, fordi at du kan komme ud til alle masserne, bare sådan der, bare på din telefon, eller på din app, eller dit ur, kunne hjælpe. Så de skal bare gøre det, de gør, bare knokle på, og de skal bare knokle på, altså. Ja. Og det må blive ordene, Sten. Tusind tak, fordi du kom forbi og fortalte din historie. Tusind tak, fordi jeg måtte. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Won't you come on in?